Hej, jeg er ProZone, og i den her guide skal jeg lære dig, hvordan du indsætter en eller flere videoer i et billede. For at gøre det skal du bruge programmet, som hedder Camtasia Studio. Hvis du ikke har programmet, kan den hentes her helt gratis. Men du kan kun få det i 30 dages prøveperiode. Hvis du vil have den fulde version, skal du betale for det. Når du har hentet åbnet programmet, skal du trykke på Import Media. Inden du Import Media skal du finde dit billede. I det her eksempel vil jeg tage Ronaxis Auto og lægge den ind i Track It. Når du har gjort det, skal du huske at udvide det hele op i video. Og også, så den er helt hen til start, så du kan se billedet her. Når du har gjort det, så skal du finde dine videoer. Det gør du igen ved at trykke på Import Media og finde dine videoer. Jeg har flere af Ronaxis videoer her. Jeg indsætter 2. De er her. Så skal der tilføjes 2 nye tracks ud af fra hvor mange videoer du har tilføjet. Så lægger du dem ind på tracksene. Og sådan. Så finder du de 2 billeder her. Se, der er nogle af dem, der er sorte, fordi de starter sådan. Så skal du tilpasse dem på det sted, du gerne vil have dem på videoen. For mig der vil jeg simpelthen gerne have dem i de grå firkanter her. Så der indsætter jeg dem. Når du har gjort det, så kan du gemme på din computer. Ved at gemme det på din computer, kan du trykke Produce and Share. Og du kan vælge MP4 video player, så til 720p eller 480p. Så kommer du videre til den side, hvor du skal navngive den. Jeg kalder den bare Auto Guide. Og finder den destination, du navngiver på. Ved mig der er den fin nok, og så trykker jeg udfør. Så vil den lave en hel masse processer, og så er du helt færdig. Tak, dybt.